beskæftigelsesrejse. Det er en 3-4 nætters informations- og kiggetur, hvor du vil se alt i dit prisleje og efter dit behov. I nedenstående vil du finde vores guide til en typisk Atlas besigtigelsestur. For at ansøge om en besigtigelsestur og finde potentielle datoer, venligst udfylde skemaet via link nedenfor. På turen vil du komme til at kende området og tale med andre, som har gjort det samme, som du er i færd med. Til slut på dit besøg vil du være en ekspert i at købe bolig i udlandet. På den sidste dag, hvor du skal tage en beslutning, forklarer vi alle detaljer inkluderet i totale omkostninger, årlige omkostninger, lovmæssige formaliteter, flytilbud, møblering og hvad du ellers kunne komme i tanke om. Hvis du allerede har besøgt landet på ferie eller besøgt venner eller familie, vil vi med glæde vise dig så mange eller så få ejendomme, som du ønsker afhængig af din tidsplan. Vores Go Direct Service er designet for de mennesker, som foretrækker at møde os derude og lave specielt for at tilpasse dine behov. Dette kan være en god måde at se, hvad der er til salg og de umiddelbare tilbud. Før din ferie vil vi diskutere forskellige detaljer, såsom livsstil, områder, budget og dit formål med en ejendom i udlandet, uanset om det er permanent eller til udlejning. Vores repræsentanter har herefter mulighed for at organisere et no-pressure besigtigelsessession, som er skræddersyet til dine specifikke behov. Besøget er designet til at vise en række ejendomme, livsstilen og omkostningerne ved en fuldtids- eller deltidsbeboelse i landet og området efter dit valg. Din eneste omkostning ved en besigtigelsesrejse er flyet frem og tilbage fra den valgte destination. Vi tager hånd om alt andet: hotel, transport, mad og drikke. Giv vores salgsteam en opringning, og de vil sende dig en liste over mulige datoer med fly.